Hej, vi kommer fra tegnestuen Hyg og Byg, og tegnestuen består af følgende medlemmer: Patrick, Toge, Mathias og Kasper. Og vi vil i dag nu demonstrere, hvordan man laver en detalje i Autodesk Revit version 2014. Du starter med at gå op i View, og så vælger du Section, og går ned på tegningen og markerer, hvor du vil have din sektion. Du kan bruge pilene til at vise, hvilken vej du vil se din detalje fra. Du vil højreklikke på sektionen og gå til View. Og så er vi klar til næste punkt. Næste punkt, der er du også i View, men der vælger du Callout. Og så sørger du for at gå ud i dine Properties og vælge Detail. Du tager nu din Detail og markerer rundt om det punkt, du ønsker at tegne. Du kan højre trykke på din Detail og trykke på Go to View. Du er nu inde i dine detaljer og er klar til at tegne, men inden det er det en fordel at lave Thin Lines. Genvejen for Thin Lines er TL. Du kan også gå ud i Display Model, hvor du kan vælge normal, hvor den viser hele konstruktionen, Halftone, hvor den viser en grå tone i baggrunden, eller Do Not Display, hvor du slet ikke kan se konstruktionen. Så går vi op i Manage og vælger Additional Settings, Line Styles. Så trykker du på det lille plus og trykker New og giver den skitse navn. Du kan så vælge tykkelsen på linjen, farven på linjen, og om det skal være stiplet eller solid. Tryk på OK og gå op i Annotate. I Annotate har vi tre ting, vi primært bruger. Den første er Detail Line, som tegner linjer. Så har vi Region, som vi tegner skraveringer med. Og så bruger vi isolering. Vi vil nu demonstrere, hvordan vi kan gøre. Vi starter med at lave en linje, en død linje, og vi vil nu lave en regel. Og vi vil give den skravering. Så over i din Properties har du mulighed for at ændre skraveringen og ved at skrive Edit Type, her Fill Pattern, og man kan så gå ned og tage Wood og Apply og trykke på Godkend. Vi kan nu se, at den har fået en skravering. Vi vil nu gerne have noget isolering, og vi vil gerne have ændret tykkelsen, så den ikke er 255. Vi siger, at vi vil have 100, og vilkårligt sætter vi det midt i. Og det er primært det, man skal vide, før man begynder at lave detaljer. Good luck!